sprunget i går. Sådan er det, hvis man sidder på Hongkong, indtil man tager der forbi. Det har en pris. Ja, det har fandme en pris. Det er sådan en kvinde, jeg gerne vil have. Og sådan en der også. Ny måling udført. Hudtype 1. 0 minutter. Jeg skal bare lægge mig ind. 10. Jeg har aldrig kattesnue. Hvis turen er kold. Vi håber, at du er tilfreds med målingsresultatet. Det gør altså også lidt nas. Måske skal jeg til dyrlægen. Ej, jeg kan allerede se, at det vil lige blive lidt godt. Det er godt. Så på lørdag, når jeg tager til Berlin, så bliver det rigtig godt. Også bare være, at jeg skal finde en kæreste i Berlin. Så fuck det hele, mand. Ses aldrig. Skal jeg kalde mig en gammel kat, eller er det dem, der er nogle young cats? Jeg kan ikke finde ud af det. Til rødvin og techno, fuck af, hvor hun prøver mig. Ja, det lyder fint egentlig. Prøv at tænke, hun kender mig ikke. Jeg vil have en kæreste, som ikke er en kæreste. Det er faktisk rigtigt. Jeg vil have en kæreste, som ikke er en kæreste. Som er en, som forstår mig i dag. Og som jeg ikke behøver at arbejde for hele dagen. Hele fucking dagen, mand. Så. Jamen, det er sådan, jeg har det. Fucking sådan, jeg har det, mand. Det ændrer sig ikke. Det bliver ikke anderledes. Jeg er fortabt, mand. Jeg er fucking fortabt, altså.